Britannia, and God save the Queen. Er det simpelthen fordi, at jeg har alt for... Små løg! Han binder mig på mund og hånd med meget stramme læderbånd. Hvorefter han kun gjorde, at der var en porter og underbær til dem, der havde fuld plade på salmenummerne. Og de to med Boris Johnson og Mette Frederiksen. Og jeg skal nok få de der bonderøve til at forstå, at Inger Støjberg er den bedste Amazon, de kan få. Det kan man godt sige. Jo mere man hiver i den, jo længere bliver den. Ja. I burde ønske, ønske I var hej.